Et af de problemer, som periodiske rentebetingelser løser, det er, at man ikke har en kant mere eller en overflade. Ikke? Man har et uendeligt stort system, og den blå partikel, som vi ser her, ikke? Den vil altid have en realistisk sæt omgivelser, fordi der altid er andre partikler rundt om den, selvom den er tæt på kanten af vores originale kasse. Problemet er jo selvfølgelig, at den nu i princippet har et uendeligt antal partikler at vekselvirke med. Ikke? Så her har jeg tegnet nogle interaktioner med de nærliggende partikler. Ikke? Men der er selvfølgelig også, hvis vi tegner lidt videre, ikke? Der er jo også andre partikler, så hvad med den her partikel, sig selv, den her partikel, den her partikel, og så videre. Så i princippet, når man bruger periodiske grænsebetingelser, så får man jo et uendeligt stort antal partikler og et stort antal vekselvirkninger. Og det gør selvfølgelig det hele meget dyrere lige pludselig. Så spørgsmålet er, hvordan vi løser det. Og måden vi løser det på, det er ved at se på Leonard Jones potentialet igen. Så hvis jeg tegner det her, så vi har potentiel energi den vej. Vi har afstanden mellem partiklerne, så for eksempel her. Det er afstanden mellem de her to partikler, og så ved vi, at Leonard Jones potentialet går sådan nogenlunde sådan her. Og det vil sige, at det går mod 0 for meget store afstande. Men det bliver selvfølgelig aldrig præcis 0. Så det man kan gøre, det er så at gå ind og sige, at efter en vis længde, så ved vi, at den potentielle energi er så lav, at den er, hvis jeg skriver det her, at tilnærme den med 0, præcis 0, er en rimelig god tilnærmelse. Så hvis jeg skriver lige lidt pænere, hvis afstanden her er større end et cutoff, så er den 0. Og det hjælper selvfølgelig, fordi hvis nogle af de partikler her er længere væk end cutoffet, så skal vi ikke længere, så skal vi bare tjekke, at de er længere væk, men vi skal ikke udregne Leonard Jones potentialet. Og det gør det selvfølgelig væsentligt lettere. Så vi kommer tilbage til cutoffet, men et meget populært valg for cutoffet på tegningen igen, nu uden alt for meget tegnet på, så vælger et populært valg af cutoff, det er halvdelen af længden af kassen. Ikke? Så for eksempel her, i den her kasse, så vil cutoff-længden i x-retningen, ikke? Det vil være halvdelen af kasselængden, så cirka sådan her. Ikke? Og i y-retningen, så vil cutoffet være halvdelen af kasselængden, eller sikkert sådan, nogenlunde sådan her. Og det betyder så, at den blå partikel her, den vil så kun se den tætteste partikel. Det vil sige, den her partikel, den svarer sådan set til den her partikel i den kasse, og den her partikel i den kasse. Men som man kan se, så er cutoffet i y-retningen, det er lille nok sådan, at den her partikel ikke vil se den her partikel. Der skal vi lige have en anden farve her. Men kun den her partikel. Ligeledes så er den her partikel svarer til den her partikel, men den her er for langt væk, så vi har kun vekselvirkning med den her partikel. Så man har kun vekselvirkning med det tætteste partikler, så det vil sige den her og den her, men for eksempel ikke den her, men den her i stedet for. Så den blå partikel nu har vekselvirkninger med det samme antal partikler, som den har
i en almindelig simulation. Så i det her tilfælde, så har den vekselvirkninger med 1, 2, 3, 4, 5 partikler. Og det svarer også til en almindelig simulation, hvis vi bare ser på den her kasse her. 1, 2, 3, 4, 5. Men nu er den her en mere realistisk simulation af et uendeligt stort system.